Nej, hvor er det en dejlig dag. Prøv at se, hvor glade vi er. Og ved du, hvorfor vi er så glade? Det er, fordi vi skal ud og besøge vores lille søde kæreste. Vi skal vel bare på besøg hos hende. Hvor svært kan det være? Det er en så hyggelig dag. Prøv at se himlen. Den er blå. Og vi har en sød kat. Og ved du hvad? Den hedder Chili. Vi hedder endda Helt. Prøv at se. Vi hedder Hero. Og det er Chili. Den er rød. Det er en rød kat. Prøv at se, man. Og se, så er vi her. Og... Oh. Ja, det var ikke så godt. Det griser lidt. Det var det, der kan ske. Jeg tror ikke, vi får post i den her uge. Der kommer nok ikke post. Det er lige meget. Jeg skal ud til, vi skal ud og hygge os. Så. Så, god dag. Se dig, Mr. Krabbe. Hej. Hvad? Vi kan ikke kunne noget! Du har dræbt en god mand. Hvad har du at sige? Jeg er så ked af det, oh man. Eller han fortjente det. Chill. Hun alle krabber dog, så sad bare græder. Okay, nummer 1, tror jeg. Han fortjente det. Synes du, han fortjente det? Det lignede Mario. Altså, jeg troede, jeg skulle hoppe på den. Okay, så tager vi din. Okay, vi tager dit svar. Wow, hvilken tingens færdig person. Fængsel med dig. Oh. Well, vi har det stadigvæk et billede, I guess. Yay. Yay, der er lidt mange. Hvor længe er vi det fængsel? Er det her speedrun fængsel eller sådan noget? Det var en god dag. Det var det så ikke så længe. Det har været mange dage nu efterhånden. Det var en god dag, indtil jeg blev morder. Der gik flere år. Ked af det, men vi kommer aldrig nogen snor til vores kæreste. Are you serious? Tror du, hvor hun stadig husker os? Vi er endelig fri fra fængslet. Nu regner det! Nu er det blevet en dårlig dag! Nu er det ikke en god dag. Lyden er lidt. Wow, men er det vores hus? Det er blevet, vi er blevet til en djævel, og der er blevet tegnet alle mulige ting på os. Og... Sis, der er hvor kastet, katten? Sis, der er blevet kastet æg. Er katten ikke faldet ned fra taget? Chili er væk. De har da åbnet taget. Nej. Og krabben er her ikke længere. Fordi vi dræbte den, måske. Krabbehuset. No. Nå, det var der krabben boede. Hvorfor er det hele blevet så dystert? Vi er bare... Nej! Nej! Det er da værre! De er altså på langt... Krabbes... Sæsk! Nej! Nej, jeg skal ikke i fængsel igen! Nej! Så var vi ikke for mig! Nej, jeg vidste ikke, man kunne hoppe på den. Du, der er ikke sket noget. Det var sket... Vi er over vores kæreste nu! Kæreste, hvor er du? Ah, jeg er så sur på dig! Nå. Nej, det er Chili! Og Chili er der også! Okay, det er meget rigtigt. Chili gas is slap, og det er ligesom i virkeligheden, når man bliver irriteret på en. Du er en sad person. Du er basically mega ond. Vi fik achievement. Okay, og der er flere... Det er sådan et spil med flere endings. Okay. Den her gang bliver vi ikke massemorder. I dag er det en rigtig, rigtig god dag. Det er en rigtig god dag. Vi er helten, og alle elsker os. Chili elsker os. Og ved du hvad, vi går simpelthen... Okay, ikke over krabben! Så krabbe. Hej krabbe! Halløj, hvordan har du det? Det var bedre. Yeah! Hej krabber, hvordan har I det? Yeah, se alle krabberne er så glade. Yeah, det er godt. What? Oh my god, du dræbte en krabbe. Vi gjorde, jeg hoppede hjemme på den! Jeg er så ked af det. Okay, nu er det nummer 1 svaret. Ved, det skal du være. Til fængsel med dig. Skal vi... Nu er vi ked af det i stedet for. Men vi er stadig i fængsel! Så lad os bare vente. Vi venter til, at vi har... Hold op, mand. Vi skal bare rådne op her. Okay, det mindste går det, virker det til at gå lidt hurtigere med det. Det ved jeg ikke. Det kan godt være, det er bare os, der... Du ved, har været i fængsel så længe, at vi bare slet ikke kan holde til at tiden længere. Tiden flår bare. Vi har ikke tid for det. Men vi er så ked af det. Vi har blivet sagt... Åh, nej! Okay. Vi kom fri lidt tidligere. Okay, puha. Vi er så ked af det. Nu har vi dårlig samvittighed. Mr. Stinky, se. Og Chili er stadigvæk der. Nu er det bare en gloomy. Og de er stadig glade det. Gå væk! Ikke rør det. Og vi kan apologize. Kyder det. Ja, okay det... Jeg vil sige undskyld. Det var da nice nok, I guess. I det mindste kan det. Man... Det er da i hvert fald noget, ikke? Vi har det mindste hjertet det rigtige sted. Det var jo et uaksomt manddrab. Det var uaksomt manddrab. Det er det, der kan ske, ikke? Så, hej. Hej, jeg er så ked af det. Jo, det er okay. Vi blev tilgivet! Nu prøv at få en mulighed at gå en tur uden at dræbe nogen. Jeg kan lige spille ved det! Det er Pringles-manden, der keder det. Ja, vi er Pringles-manden. Ja, jeg vidste det. Det er derfor, der aldrig har været en Pringles med krabbesmag. Okay,
Chili, vi er, det er en god dag. Det er en god dag, Chili. Okay. Det er en god dag. Ja, vi har så der væk med det. Så nu har jeg fået stumpet det, jeg skulle. Nogle gange er jeg bange for, om det kan gøre noget. Nu har vi stumpet det, vi skulle. Så. Ingen krabber den her gang. Krabbe. Den knasende krabbe. Ja, ja, ja. Det skal ikke være knasende, vel? Det skal vi ikke. Vi skal helst ikke have knasende krabber her, ja. Hvad er det her for noget hardcore gameplay? Okay. Okay. Nej. Ja. Yeah. Det er en god dag, det her. Åh, oh, der er... Jeg kan få... Nej! Nej! Du har næsten! Lol, kan vi gå? Lol, vi kan gå! What? Vi kan gå! Hey! Tilbage til boksen, bror mand! Wow! Han er god! Hey! Hvad sker... What? What the F? Det var også en ending! Du er fri, men af hvilken pris? Vi kunne gå! Jeg har ikke tænkt over, man kunne! Ej, sikke en god dag, Chili. Ej, sikke en dejlig dag. Ej, så er der væk med det fis der. Væk med skraldet. Og nu dræber vi ingen krabber, okay, så? Jeg havde ramt den krab. Og vi var der næsten. Det tænder den her, der kan så... Nej! Åh, nej. Kan vi gå over til krabberne eller sådan noget? Oh, hey! Tilbage til boksen, bror, mand! Jeg blev bare sur. Hvad? Du dræbte dommeren! Åh nej! Du er en forfærdelig person. Oh my god, det viser ikke, man kunne! Jeg regner ikke, hvad man kunne dræbe. Hej Chili! Se, vi har lige smart det hele. Der må være en ending med katten også. Med vores kat. Kan vi gå? Jeg er bestemt, vi kan gå og nakke de andre krabber. I dag er det en god dag, okay? Det er en god dag! Søsken, den er god! Okay! Det er en rigtig god dag. Det er en rigtig god dag. Please! Åh nej, den dag. Okay. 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 Så. Vi når over til kassen! Hvad så? Det er så at syde. Ja. Yay! Du er en god fyr! Yay! Hey! Vi gjorde det! Vi fik en good ending! Der er achievements. Hvad så? Okay. Okay, hvad kan man ellers? Chili, nu skal vi lige finde ud af, om der kan ske noget mere spændende. Lad os se, om der er flere spændende ting, vi ikke har oplevet. Lad os prøve at smadre den her lille krabbe her. Ej, så er det synd for dig. Jeg får det så dårligt over det! Åh nej, det var ikke godt. Og man kan... Man kan nemlig godt hoppe videre. Nej, jeg ville så, vi kunne gå væk. Hey Chili, kom her. Chili. Kom her. Vi må kunne gøre et eller andet med dig. Kan vi ikke huske det? Måske kan man noget, når man har været igennem fængslet. Når det er en dårlig dag. Og man måske kan finde misser eller sådan noget. Misser gør sit slip. Nu har det været en god dag. Nå. Ja, det var lidt tidligt. Jeg tror faktisk, vi har set alle endingsene i spillet. Det tror jeg også, vi har. Hvis I synes, det her lille sjove skørespil her var mega nice at sidde og se. Så husk at lægge et kæmpe stort like og subscribe til Robin Sam, så du kan klippe flere af vores videoer. Og hvis du har andre spil, vi skal prøve, så husk, du kan altid lægge en kommentar med det nede i bunden. Så kan det være, at vi prøver dit spil en anden god gang. Og så vil vi bare sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med. Og ja, bye bye!